A Better Traffic har hjulpet Nick Rasmussen og virksomheden Room Service med en effektiv Google AdWords kampagne. Man kan sige, at vi har jo sparet en masse penge, men vi har også sparet en masse tid. Så det er to gode ting at spare på. Og vi har ikke fået et ringere produkt. Det er jo næsten vigtigst at fremhæve. Vi har faktisk fået en bedre løsning til en lavere pris. Room Service leverer mad fra udvalgte restauranter til det store københavnske område. I begyndelsen satte Nick Rasmussen selv en AdWords-kampagne op. Jeg sad selv med det før og oprettede vores kampagner og så videre, men jeg havde egentlig ikke den store viden om, hvad det var, jeg egentlig lavede og hvad det gik ud på. Andet end at jeg selvfølgelig kunne se, at vi fik nogle kunder ind, og at det kostede nogle penge. Men jeg havde også hele tiden fornemmelse af, at det godt kunne gøres bedre. Arbejdet med AdWords-kampagnen har primært bestået i at målrette kampagnen til de rigtige brugere, og det har virket. Vores salg er steget, og vi har fået flere kunder i butikken. Det koster os færre kroner at få nye kunder. Faktisk så er det en ret stor forandring økonomisk. Vi har ikke skulle hæve vores marketingsbudget, men vi har faktisk fået rigtig mange flere kunder ind den vej. De første to uger, der havde vi egentlig bare sat den her kode på. Samarbejdet imellem Better Traffic og Room Service er langvarigt. Under samarbejdet er vognparken vokset fra 4 til 16 biler, og virksomhedens indtjening er kun gået en vej, opad. Altså, vi har jo i gang med 4. år nu, og det første år, der steg salget 300%. Så det er jo ret overbevisende. Og de efterfølgende år er vi cirka vækstet 25% årligt via AdWords. Så det er ret godt.